Sådan der. Så skal vi lave noget matematik. Vi skal løse opgave 8, 7, 24. I den opgave, der har vi en bøje. Og så på den bøje, der står en, eller på noget vand, eller på, den, på det vand, der står en bøje her, en B. Og den her bøje, den giver man slip for, og så dypper den lidt i vandet, og så kører den lidt op, og så kører den lidt ned, og så kører den lidt op, og så kører den lidt ned. Og for at vi kan regne på det, skal vi bruge anden ordens differentielle ligninger. Men lad os, og der kan vi starte med nogle andre betingelser, så vi kan få. Vi har for det første en position, og så har vi en hastighed, altså til tiden 0. Tiden 0, der står den oven på vandet, og så bliver den givet slip for. Det betyder, at hastigheden er i hvert fald 0. Så skal vi indlægge en x-akse, hvor vi kan se, hvad dens position er, og den ligger vi her. Og så måler vi i forhold til undersiden af bøjen, og derved bliver vores startposition også 0. Så er der nogle kræfter, der påvirker alt det her. Og der har vi en g herude, og så har vi en opdrift. Vores g, den er lige med m gange g af det her. Og det er jo så lige med massen af den her, det overfladeareal af cylinderen. Og det er en cylinderformet bøje, det her. Overfladeareal gange højde, gange, det er sådan volumen, gange med dens ro, gange med dens, og så har vi hele massen, gange med g. Og så har vi noget opdrift. Det er lige med tyngden på den fortrængte væskemængde. Så det er overfladeareal af bøjen, ganget med hvor langt ned vi er kommet, fordi det er den væskemængde, vi har fortrængt. Så vi har x og t, og så gange med g. Så ved vi, at summen af alle de her kræfter, der påvirker sig et system her, det er henhold til Newtons anden lov, m gange g, eller m gange a, undskyld mig. Og a er jo lige med x med to mærker på. Når vi differentierer positionen to gange, så får vi accelerationen. Så kan vi tage og sætte dem ind, så får vi, og det er det første g, og den går i positiv retning, så får vi alt det her. Og den er uafhængig af x. Så skal vi trække opdriften fra. Den er også sådan her. Den er afhængig af x. Den er proportion. Og så skal det være lige med massen. Og i stedet for massen, det var jo alt det her. Så det skriver jeg lige igen. Og så skal vi gange det med x med to mærker på. Så skal vi finde omega 0, og for at gøre det, så skal vi dividere igennem med massen. Så vi dividerer igennem med massen, og der kan vi se med det samme, at de her pi gange r i anden, de går bare ud på dem alle sammen. Det kan vi se som det første. Og så når vi dividerer igennem med h gange rho, så tilbage står der, herover der står bare g. Minus, og her kommer til at stå g per h gange rho gange x og t. Og på den anden side, der kommer bare til at stå x med to mærker på. Så flytter vi det om, så der kommer til at stå alt det med x på den ene side, og alt det uden x på den anden side. Så det er på den form, vi mærker til. Læg mærke til, at det her det skifter foretegn og kommer over på den anden side. Så nu kommer det til at stå på den form, vi er vant til. Sådan der. Så kan vi se, at det vi har herinde, det er omega 0 i anden. Så det vil jeg lige udskrive. Så lige skrive sådan her. Så får vi sådan der. Det er så vores differentialligning. Så skal vi løse den, og det er jo sådan en inhomogen differentialligning. Så den løser vi ved først at skrive løsningen op for venstre siden kun. Og det er i det her tilfælde bare en harmonisk svingning. Så det vil jeg ikke gå i dybden med, hvordan man gør. Det skal I kunne gøre, når I ser den her video. Hvis I ikke kan, så vil jeg på det kraftigste anbefale, at I går i gang med det nu.
Så løsningen på den, den bliver, det kan vi skrive, at den første ledning kalder vi x1 af t. Den bliver lige med en konstant gange sinus til omega t. Jeg skal lige have plads. Sådan her. Så er det, vi skal tage fat i gættemetoden. Der skal vi have en funktion, således at, når vi at den opfylder det her op, og det må ikke være noget af det her nede i forvejen. Så skal vi se, okay, hvis jeg sætter en funktion, nu tager jeg et godt gæt her, som jeg har forberedt mig på, xg, eller gæt, kan vi kalde den. Den skal være lige med 1 gange en konstant. Det vil sige tallet 1. Det vil sige helt uafhængigt af t og x. Og det passer nemlig godt, hvis jeg sætter det tal der, så giver det 0 herude, så er der bare omega 0 gange 1 gange en konstant lige med g. Det kan vi sagtens. Det vi ikke kan, det er, hvis der står sådan noget med, det der, hvor det kan gå galt, det er, hvis der står sinus til t lige med e i t, for eksempel. Den går ikke, men her går det fint. Så sætter vi ind, så får vi 0. Det er det, vi får, når vi differentierer 1 af 2 gange. Så får vi plus omega 0. Men omega 0 var jo lige med det her op, så vi skriver det i stedet for g per h rho. Og der skal vi så have ganget med a, vores funktion, eller med 1 af, sådan her. Og det skal være lige med g. Så skal vi bare have isoleret a, og i det her tilfælde kan alle se, at så bliver a lige med h gange rho. Og så skal vi lægge den til, det vil sige, at det bliver lige med vores xg. Nu skriver jeg bare g, eller jeg skriver bare get. Og så skal vi lægge vores, så bliver vores endelige funktion med t, den bliver lige med den, vi kaldte x1 fra før af, plus xg. Så det her x og t bliver lige med c1 gange sinus til omega 0 t. Og plus k, og det der, så skal vi lægge h gange rho til. Sådan, det er vores funktion. Så skal vi indsætte randbetingelse. Hvis vi sætter no, så, og der ved vi, at x0, at x er 0, den skal være 0, så vi prøver at sætte 0 ind heroppe. Det der, det, alt det der, det giver 0. Så tilbage, så står der, at det her, det giver 0, plus c2 gange, alt det her, det giver 1, plus h, og det derude, det giver bare det samme, og det skal give 0. Så får vi den her, når vi løser den her ligning, så får vi c2, den bliver lige med minus h gange rho. Så indsætter vi det i vores funktion. Vi ved stadigvæk ikke, hvad c1 den er. Det må vi jo finde ud af. Og så c2, den var minus h rho gange cosinus. Sådan der. Så skal vi have den her differentieret, fordi så kan vi indsætte vores hastighedsrensbetingelse. Derude der kommer til at stå omega 0 fra den indre funktion gange h, det bliver til sinus, eller det bliver til cosinus, det er sinus, det bliver til cosinus. Det her det bliver til minus sinus, men det minus bliver slettet af den her minus, så der står plus. Hvor der skal vi have, og så kommer der også omega 0 på. Og så kommer til at stå sinus til omega 0 t. Og den her ude, når vi differentierer den, så giver det selvfølgelig 0. Så tager vi alt det, vi har der, og så indsætter, finder vi x mærke er 0. Det vil sige, når jeg sætter 0 ind her, så får jeg omega 0 c 1 gange 1. Og alt det her hen, det giver 0. Og det skal give 0. Så får jeg omega 0 gange c 1 til at være 0. Og omega 0, den kan ikke være 1, fordi den, er, den i anden var lige med g divideret med h gange rho. Og da en brøk kan kun være 0, hvis tællerne er 0. Og g er ikke 0 her. Så derfor kan, er den c1 nødt til at være 0. Så skriver vi c1 lige med 0. Og så ender vi med vores endelige funktion, som bliver minus h. Minus h. Nej, minus g divideret med h rho gange cosinus til omega t plus h rho. Nej, det er noget helt røvel. Det er helt galt her. Der skal ikke være det der g. Glem lige det der g der.
Og det er slet ikke nogen brøk, det her. Det er det der. Så når vi har det her fra den funktion, så laver jeg lige en omskrivning her. Så kan vi sætte det der h gange rho uden for en parentes. Så får vi 1 minus cosinus til omega t. Så har vi indsat rentebetalingen, og nu har vi fundet den endelige funktion, så løsning her. Så skal vi til at finde ud af nogle ting. Det betyder, at vi skal nu har vi vist, hvad funktionen er. Vi kan se, at det er en harmonisk bevægelse, og det var det, vi skulle finde ud af. Så skal vi vise, hvad perioden bliver. Perioden kalder jeg t. For at finde ud af, hvad den er, så tænker vi lidt over, hvad den der omega 0 den er. Den har jo en eller anden enhed, og den enhed den er radianer per sekund. Derfor den der omega 0 fortæller, hvor hurtigt vi drejer rundt. Og hver gang vi har drejet 2 pi, så har vi nået en periode. Så for at finde afstanden, så bliver t tiden med, hvor lang tid vi gemmer en periode. Så siger vi afstand divideret med hastighed. Og så kan vi indsætte de værdier, vi havde fra før. Så bliver det sådan her. Og så omega 0, den må have været kvadratroden af, så lige finde, hvor vi havde den, så bliver den kvadratroden af g per h rho. Men fordi den skal ned under nævneren, så får vi det omvendt. Grunden til, den vender om, det er jo fordi, at den stod hernede før, så nu har jeg bare sat den op, og så vendt den om. Så det er vores periode, den er defineret med det her, det var også noget, vi skulle vise. Så skulle vi finde dens amplitude, og dens amplitude c, det er også dens excentricitet. Det betyder, at den x den x sted, den drejer rundt om hele tiden. Afstanden ned til den, det er jo også amplituden. Og der kan vi bare se, det er bare det der h gange rho. Sådan der. Så får vi givet nogle værdier. Vi får at vide, at nej, ikke er. Vi får at vide, at højden skal være 200 cm. Vi får at vide, at rho for vandet, skal være en halv. Og får at vide, at g den skal være 980. Og det er selvfølgelig målt i centimeter. Gange sekund i minus første. Eller minus anden, undskyld mig. Så sætter vi alle de der data, det sætter vi ind heroppe. Så får vi t lige. Nu gider jeg ikke sidde og gøre det. Vi sætter altså alle de her tal op i den her ligning her. Og så trykker vi ind på lommeregneren. Og så får vi, at det giver 2,0 sekunder. Var det så det ikke det hele, vi skulle have med? Lad os lige kigge en gang mere. Jo. Så det var, hvordan vi lavede den opgave. Jeg håber, det her kunne hjælpe jer. Og mange tak, fordi I kiggede med.